Jeg er født i 1902 på Christianshavn i Prinsessegades forlængelse. Det var en herlig tumleplads for børn, og ligeledes på Refshalevej, der kom jo sjældent køretøjer. Det var en svir, når sandmanden kom og solgte for 5 øre sand. Det kom husmøderne på de hvidskurede gulve, og vi børn hang bag på vognen, til vi blev jaget af. Tiden før 1912 til 1914 var man for ung til at forstå, hvad der foregik. Men dog kan jeg huske, banegården blev nedrevet i maj 1912, og der åbnede man det nye, der ligger i Bernstorffsgade. På det såkaldte baneterræn ligger nu Paladsteatret, foruden mange andre bygninger, der pynter byen København så smukt. Som 9-årig dreng rejste min mor og jeg til København fra den lollandske by Maribo i foråret 1908. Årsagen dertil var, at min mor var blevet skilt, og hun gerne dertil, i det min bror og søster, der var henholdsvis 19 og 21 år, havde opholdt sig herinde i nogle år, og for dem var der længsel efter mor og omvendt. Det var en stor glæde hos mine søskende, da vi satte foden på Københavns sti. Jeg boede i et arbejderkvarter med mange kommunister og socialdemokrater, jøder og sigøjnere, og som tiden gik, blev der mere og mere uroligt i kvarteret. Jeg var hemmelig veninde med en sigøjnerpige, da min far ikke måtte opdage, at jeg omgikkes disse mennesker. Men da tyskerne kom og tog jøderne og sigøjnerne, forsvandt hun, og jeg så hende aldrig siden. Så jeg ved ikke, om hun kom til Sverige eller i en koncentrationslejr. København, dine øjne bliver flere og flere, og dine døtre. I det sidste skoleår skulle der rigtig tages fat. Nu måtte det briste eller bære mig over den sidste forhindring. Realeksamen. Mine forældre havde gået i skole i det stråtægte, som man sagde, men det var nu ikke helt rigtigt. Men som mange andre forældre på den tid ønskede de, at deres børn skulle lære noget mere, og ville blive skuffede, hvis det ikke lykkedes.